Se, hvad jeg sagde, Ingolf. Der er også på månen. Nej, det må du da ikke lade være. Nej, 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 nej. Ha, jeg frød for dig. Fuck dig, dit spørgsmål, mand. Fuck dig selv. Hej, ja. Wow, hvad danser vi lige. Her er et øjne, og noget også til dig, Ingolf. Og tak. Åh, oh, min gave. Oh. Nå, lad være. Nå, nej, nej. Nå. Hej, hej. Slut, slut. Hej, hej.